Hej alle sammen, og velkommen til endnu en fantastisk episode af The Valley of the Old Farm. Multiplayer på Roso serveren. Det er ikke 24/7 serveren, det er faktisk min egen computer, der styrer den server her. Og det bliver vi i hvert fald ved med lidt endnu. Der er en del, der har skrevet, at jeg skal fortsætte med at spille The Valley of the Old Farm på multiplayer. Så det gør vi. Og så må jeg se, om jeg lige skal lave en episode en gang imellem fra 24/7 serveren til dem, der godt kan lide at se det. Så er lige lidt længere herude. Så er der altså lige for det hele med. Det håber jeg, får nu. Jeg går i gang med at høste den her mega, mega store majsmark. Og Patrick, han er allerede gået i gang med at gøre klar til at køre fra. Så det er rigtig godt. Der var blevet startet på den mark her i sidste episode, kan jeg se. Og den har jeg jo sådan set i sinde hos færd. Men vi er oppe at køre. Der kom en episode ud i går. Og den her, den kommer selvfølgelig ud i dag. Måske lidt senere, end man plejer at gøre. Men det er ligegyldigt. Den kommer ud, og det er det vigtigste af det hele. Jeg skal lige have logistikken på plads, hvis man kan sige det sådan. Og det får jeg jo kun ved lige at prøve af, hvordan jeg laver tingene bedst. Så nu håber jeg, at der kommer episoder hele tiden. Jeg har lige sat min søns computer til, og jeg håber ikke, at det kommer til at gå alt for meget ud over min upload hastighed. Fordi jeg tror faktisk, at mit internet, det er noget hurtigere nu, end det var før. Trods det, det er samme hastighed, så har det jo noget at gøre med, hvor man lige bor. Nu er jeg nødt til lige at se, om jeg kan fange den grønne streg der. Den fanger jeg nok lige der. Så drejer du. Yes, sir. Jeg tror ikke, det tager så lang tid, selvom den mark her, den er rimelig fuld. Nej, hej. Nu kigger der lige ned på mig, der var i tanken, så den mark her, den er ikke rimelig fuld. Nej. Den er rimelig stor. Men vi høster på livet løs. Ja, nu skal jeg lige prøve, om jeg har noget cruise control. Det har jeg. Men ikke lige det cruise control, jeg gerne vil. Jeg vil gerne lige have, jeg troede faktisk lige, at jeg havde CC-addon, men det er faktisk så længe siden, at jeg har spillet, at jeg kan faktisk overhovedet ikke huske, hvad jeg har, hvad jeg ikke har. Så det finder vi ud af. Jeg har egentlig heller ikke lige testet, om der er lyd på, men det var der da i episoden i går, så det tror jeg også, der er i dag. Mikrofonen, den hænger måske lige en lille smule højere end i går, så hvis der er en lydforskel, så er det derfor, jeg kan ikke begynde at flytte på den, mens jeg optager. Men jeg kan selvfølgelig lige holde en lille pause, og så få styr på det. Det tror jeg lige at gøre. Martin, han skriver, Roso, vi har to vasker under hølloft og under træet. Ja, det er fint. Det må jeg heller lige svare på. Jeg troede, jeg havde solgt det. Ja, jeg havde solgt det. De driller mig med de vasker, der altid. Så fik vi også H-formand med. Det er faktisk rigtig rart, at vi kan... det kan jeg lige... Så er jeg nødt til at stoppe. Jeg skal simpelthen ind og se. Hvor er vi henne? Vi er der. 1, 2, 3, 4, 5. Det synes jeg faktisk, det er rigtig godt, fordi vi har jo ikke spillet i... vi spillede jo ikke i sidste uge. Og så plus, at der er rigtig mange, der spiller på 24/7-serveren. Så derfor havde jeg måske en idé om, at det ikke vil gå så godt i dag, men det er super rart at se, at nogle af dem fra 24/7-serveren, de har lyst til at spille med mig i dag. Så tak for det. Alle. Ikke kun dem, der spiller 24/7-serveren. Det er simpelthen alle. Det er rigtig godt. Så fanger vi lige den der også. Det ser faktisk ud, som om at ham, der har kørt før, han ikke har kørt med GPS. Det gør jeg. Det er altså noget rarere, og der er GPS på den majtaske her, det kan vi se, det er den der lille hvide boble, der sidder foran der, hvor kornet, eller hvor majsen kommer ind. Det er GPS'en. Og Patrick, han holder derovre og venter tålmodigt på, at det bliver færdigt, så han kan få læsset. Men der er 58%. Sådan er det at køre med de store vogne, så er man nødt til at holde og vente, og vente, og vente, og vente. Skid med det. Vi har tid nok. Vi har i hvert fald en hel time, mens jeg er her. Så må vi se, om jeg kommer til at lave nogle længere videoer.
Det ved jeg ikke, om der kunne være stemning for, at min multiplayer måske blev en time og 10, 20, 30 minutter. Men det bliver nok først, når det hele det lige er kommet på plads. Jeg spørger Marsen, om der er nogen, der kan samle baller på Mark 60. Det er jeg da sikker på, der er. Hvad er Mark 60 nu for en af dem? Det er også en eller anden... det var ikke den. Åh, Mark 60, den er lige nede under gården. Og det kan jeg håbe for, mand. Han er lige mand for det. Så det er godt. Når vi lige er kommet herop, så skal jeg jo lige... Nu får vi brugt en farlig masse penge. Jeg er nok lige, om de er ved at fylde gødning i, eller sås, eller tank, eller hvad de er. Penge lige for sug af kassen. Men kun for, at der skal komme mange flere. Så kan vi godt give noget gas hernede af Mark. Det burde faktisk passe med den grønne streg her. Hvis vi så lige får trykket Benjamin, han joiner serveren. Så der kommer lige en pause igen om noget. Så tror jeg måske, jeg skal til at begynde at køre den anden vej. For ikke at få alle de her korte. Han gerne har læst, så gør vi sådan der. Så joiner han. Sådan der, så fik vi også lige en til med. Jeg tror jeg lige at holde her. Sådan. Så får vi lige det her læsset af en var. Men ikke så er vi så... Ej, det er vist fuldstændig ligegyldigt, hvor jeg kører. Det tror jeg det er, for i den mark her, det her nede, det ser... Det er noget værd noget. Jeg kunne selvfølgelig bare dreje hernede, svinge, men når man høster majs, så burde man ikke svinge alt for meget, fordi så knækker man jo egentlig bare majsene, eller aksen, eller hvad de nu hedder, når det er majs. Så jeg tror egentlig bare, at vi lige hæver den her, så kører vi lige det her hen, og så må vi tager den vej her. Det var egentlig også min plan. Men det er ikke mange gange, vi skal frem og tilbage her, så er vi jo nærmest færdige. Men jeg kan da lige indstille GPS. Sådan der, så kører den der imens lige ud, og så lige noget cruise control. Så kan jeg læne mig tilbage. Jeg kunne egentlig også tage en slurk af min kaffe, hvis jeg fik lyst. Jeg har altid kaffe. Hvis jeg nu bliver tør i halsen, eller får et eller andet i halsen, eller lige kilder, så er det rart nok, at man lige kan pause videoen, og så lige tage en ordentlig slurk. Og Magnus Rasmussen kan vi byde velkommen til endnu en gang i en episode af Multiplayer. Så fik jeg ham med. Og Martin han spørger lige, det skal altså lige læse, fordi det er noget jeg simpelthen ikke kan læse. Angående multiplayer, så vil jeg være ked af at sige farvel til det vi har nu. Tror mange vil have det simpelt, hvor du bare henter mods og lægger på. Ja, så gør vi det. Jeg tror der er stemning for at vi beholder det her multiplayer, så det gør vi. Derfor kan det godt være, at jeg laver en episode på 24/7 serveren en gang imellem, men det bliver ikke her om torsdagen. Vi laver det. Der bliver vi ved med at lave den her. Og så må vi jo se, om vi skal udvide med nogle marker, hvis vi får så mange på, at serveren den bliver fyldt på et tidspunkt. Det er ikke så tit, den har været det, men det kunne jo være, at den kan kende og blive det. Multiplayer uden Discord og adgangskode. Jeg har ikke Discord og synes, det map her er hyggeligt at spille på. Så gør vi det. Ikke kun fordi, at Martin han lige vil have det, men simpelthen fordi, at der er flere, der har skrevet en kommentar om, at de gerne vil have, at vi skal blive på det her map. Så det gør vi. Så har Martin selvfølgelig også været medbestemmende til det, men det er ikke det, der har afgjort, om vi skal være her. Nej. Det er alle dem, der har skrevet en kommentar ind om, at de synes, det er mega rart at spille herinde. Et dejligt map faktisk. Hyggelig map. En map helt uden fejl. Jeg har ikke fundet nogen endnu. Det eneste fejl det map her det har, det er at vaskerne de har faktisk en tradition med at blive væk, ved jeg. Så derfor, det er sådan set den eneste fejl det map her har, det er at vores vaskere de forsvinder ind imellem. Ej det gør det ikke, det er bare mig der kan huske. Og Hasse han joiner lige om ganske få øjeblikke.
Så har vi snart Hasse med på serveren. Det tror jeg vi har. Så. Nu er vi faktisk snart færdige. Patrick, han kan jo faktisk se, hvor langt vi er nået. Men han bakker lige lidt for ikke at holde i vejen. Det var rigtig godt tænkt. Og Magnus, han skriver lige hej. Og ja, nu kom jeg faktisk lige en tand for langt over, men det er fuldstændig ligegyldigt. Den her lille trekant kan ikke tage lang tid at lige at høste. Jeg ved ikke om man kan, om min mikrofon den opfanger alle de her nye lyde der kommer. Fordi nu sidder jeg jo ikke ovenpå, men nu sidder jeg jo nede i stueetagen, og så sidder min søn faktisk ovenpå og spiller. Så jeg ved ikke om man kan høre ham ned igennem loftet, og jeg ved ikke om jeg har sådan en skorsten hoved til en brandovn. Det er mega hyggeligt at have brandovn, det er det. Det sviner lidt, hvis man ikke har sådan en rigtig speciel støvsuger, men det er mega hyggeligt. Og jeg ved faktisk, at den skorsten, den er så høj, at den sidder fast med nogle stålvejer, og den ene godt kunne trænge til at blive strammet lidt. Så det kan godt være, at den lige pludselig, en dag det blæser, banker på taget. Det må vi lige lære at leve med, indtil jeg får sat en elastik i stedet for, eller hvad jeg nu finder på. Se, det tager ikke lang tid, det her. Det her, det er så nok sidste gang, vi skal op af her. Sådan. Og når jeg så lige er færdig med den marker på læsset af, så tror jeg lige, at jeg skriver, at jeg beholder server. Eller multiplayer game på The Valley of the Old Farm. Så kunne det jo være, at vi skulle måske i gang med noget skovarbejde også, eller et eller andet, hvis vi skal blive her i længere tid. Så kan vi lige skal blive her ind til Farming Simulator 19, den kommer. Der er rigtig mange, der har spurgt mig, om jeg skal have 19'eren. Og det skal jeg da selvfølgelig. Så må vi heller lige slukke på den. Og så lige hejse den derud. Og lige sådan der, og så mens vi lige holder stille her, så kan jeg lige se. Benjamin hold 77, han spørger Benjamin, om han ikke lige tror, at de skal bruge en halmvogn. Jeg er spændt på, hvad de er i gang med. De er nok nærmest i gang med at køre halm. Nu får vi lige nogle flere penge i kasse. Der er godt nok mange majs, der er i. Og så ved jeg faktisk ikke lige, hvad jeg skal i gang med. Men jeg finder på noget. Sådan, og så skal vi lige den der, og den kan klappe sammen. Ja da. Så må vi lige se, om der er flere majsmarker. Nej, det skal vi ikke. Nu har jeg høstet majs, så skal jeg finde på noget andet. Så må vi lige, der står der også en masse græs der. Og dyrene, de mangler faktisk ikke noget. Jeg kan se, at det trænger til at blive ryddet op, men det tror jeg faktisk, at Magnus han gør. Der ligger under i halm der, og står en vogn. Ja, det trænger jeg vist bare generelt til at blive ryddet op, tror jeg. Så fik vi lige det hele klappet sammen. Og står de her majtasker, jeg troede de stod herovre, det gør de så ikke, nej. Står de her om bagved. Det betyder vi ikke jord og høns. Der står også et skærebord smidt der. Det var faktisk ikke med vilje at lige skubbe til den der, så det kan vi bare lige glemme alt om. Godt nok også et ordentligt skærebord. Så bakker vi herind. Sådan. Så skal vi lige have markeret den foran og have den sænket. Slukket. Og ud. Og ned på jorden. Sådan. Jeg tror faktisk, at vi skal have ryddet lidt op. Jeg er nødt til at finde mig en traktor. Det er helt det, står smidt, og det er meget beskidt. Og hvad traktor man lige skal bruge til det, det er egentlig fuldstændig ligegyldigt. Wow. Der holder en traktor der. Den tager jeg. Det er lige traktoren til at køre rødt op, tror jeg. Der ligger godt nok meget græs herinde der, men det kan jo ikke bruges til noget som helst. Det er fordi vi ikke kan bruge den ene silo. Det er fordi jeg igen har glemt at få den gjort ren.
Det er jeg ked af. Vi skal bruge et eller andet med nogle, der kan tage de baller der. Og så ligger der lidt ensilage der, og... Ej, jeg gider simpelthen ikke at holde i en vandpyt. Jeg gider ikke at springe lige ud i mine gummistøvler, og så plask. Den kan vi lige sætte der, sådan. Så skal vi have fundet et eller andet. Med noget frontlæsserværk. Må det ikke, der står et eller andet heroppe? Rose, må jeg gerne tanke geden? Ja da. Hvad har vi? Det er nok den, han er i gang med at tanke. Nå. Hvad har vi så, der kan løfte baller væk? Det kan jeg selvfølgelig gøre med hænderne, men det er faktisk ikke så realistisk. Har vi ikke en frontlæsser et eller andet sted? Nu er der en, der joiner. Det så slet ikke, hvem det var. Så kan vi lige se, hvem det er. Det er Linus. Patrick, han sælger majsen. Det var da en god idé. Nu skal vi se. Nu skal vi se, hvad er det en skov, der står der? Ej, det er gammel tro. Nu kommer der en med en møgbeskidt majtasker. Vi skal altså ind og... Tak, vil du køre vognen? Hvilken vogn? Det spørger han om. Hvilken vogn? Det er nok et eller andet med det, der gør. Han er i gang med. Jeg kan jo ikke dytte. Halv... Åh, skår han halvvogn? Nej. Den, jeg er her fyldt. Ja, hvor er det henne? Nå! Så. Det skal nok bare op og sælges. Tror jeg. Det var ikke lige min plan, det skulle bruge så meget tid på det. Men jeg kan da lige køre et par læs. Bare sådan for god ordens skyld. Og så må vi nok hellere lige sætte nogle rotorblink på for god ordens skyld. Så fræser vi op i endnu en beskidt traktor. Nej, jeg skal jo ikke snakke for højt. Martin, han skriver, at du kan få ting hjem til gården. Det står og flyder overalt. Jeg må hellere lige skrive, at det er mega rod. Mega rod. Det var Mikkel, der skulle det. Kan jeg ikke lukke det der og betale? Det kan jeg ikke. Nå, BGA, here we come. Ligger der også baller derinde, eller har vi fået dem samlet? Nej, det snittede de jo, så der er jo ikke baller. Nå, vi kæmper lidt heroppe bakken, kan jeg mærke. Det gør vi. Og endnu en stejl bakke at komme op af. Nu er vi godt nok nede i, helt nede i lav. Jeg er faktisk ikke rigtig... Nå, der kører der meget tasker dernede. Der skal der nogen her om pres. Kan jeg se. Og derovre bagved skal der presses. Der er masser at lave. Jeg kan godt forstå, at de vil beholde det map her. Det gør vi så. Det har jeg glemt at skrive. Nu vil vi hellere lige blinke til venstre her. Og så er der vist et eller andet med... Når vi kommer herned, så skal vi bakke op af en eller anden. Nu må hellere passe på, at jeg ikke siger, at I banker overhovedet i den stolpe der. Så skal vi bakke op af den der sindssyge rampe. Det må vi jo se, om jeg lige kan så. Det går ikke for godt faktisk. Ja, det gik alligevel, og så nu laver jeg lige en masse penge. Rigtig mange, tror jeg. Hvor meget kan der være der? Kan den nå at æde det der? Det ned er godt til. Det er godt, men vi skulle gerne have det hele i. Så blev den tom. 34.000. For så er det læs. Det var mega godt. Så er det bare hjem igen. Og se om vi kan hente lidt mere. Det kan vi sikkert, der er meget, der skal sælges.
Der er jo alle de her bakker igen, men det går faktisk ret meget lettere uden læs. Det er jo ret logisk. Jeg håber ikke, at når jeg drejer på rattet, at det forplanter sig alt for meget i mikrofonen, fordi førhen, der havde jeg jo mit skrivebord stående, og så et lille bitte skab, der passede ved siden af. Så sagde jeg mikrofonen derovre, så var det lige meget mig, der rystede til bordet, og så gik det ikke i mikrofonen. Men nu har jeg faktisk kun lige plads til mit skrivebord, så det der lille skab, det står her om bagved. Så det kan jeg faktisk ikke mere. Så jeg håber, at det går. Ellers så må jeg lige sætte en vinkel op på væg, og så lige skrue en plads derpå. Så skal man da det ved skub til hele huset, for den går i. Jeg tror alligevel ikke, der er nogen, der gør. Så. Og til alle dem, der vil ind og spille på 24/7-serveren, så det kræver, at de har Discord. Det kan man downloade, og så kan man lige oprette en profil, og så kan man gå ind på Find Rosus Discord. Jeg lægger et link ned i beskrivelsen under videoen, der kan man trykke vis mere, og så kommer der lige nogle forskellige link, og så står der Discord. Og så tager man lige den. Så kommer man derind, og så får man en kode, og så kan man komme ind og spille. Og den server, den kører stort set hele døgnet. Så der kan man lave alt muligt, hvis man vil. Der kom Carl Lewis, der lige spændende. Til dem, der ikke ved, hvem Carl Lewis det er, så kan de lige slå det op på Google eller et eller andet medier. Så vil I alle sammen vide, at jeg har ret. Nu er vi snart hjemme, og så må vi se, om jeg kan... Wow! Om jeg kan få et læs med, at det ikke sikkert, jeg kan det. Ja, den majtasker, den kører da godt nok langsomt, hvis han ikke er kommet længere end dertil. Han var der på vej hen ad vejen, da vi ikke engang... Vi har ikke engang kommet ned til BGA endnu. Nå, men de kører nok ikke så stærkt. Ja, sådan. Og så har jeg fået... jeg vil så mange ting. Jeg kan ikke det hele. Jeg vil så mange ting, men der mangler simpelthen dage i ugen. Fordi jeg vil gerne spille på den her, og jeg vil gerne spille på 24/7-serveren. Jeg vil gerne prøve at livestream, og så vil jeg gerne lave noget let's play i hverdagen. Og så vil jeg sådan set egentlig også gerne spille på et map, hvor vi ikke behøver at spille realistisk. Men det kan jeg ikke. Så kommer der kun én episode, hist og pist, og en gang imellem. Og det tror jeg ikke, der er ret mange af det. Så jeg skal have fundet ud af, hvad jeg gør. Jeg er en, der har foreslået mig, at jeg spiller på et lille Kirsten Joinster server. Så fik vi også lige Kirsten med på serveren. Og så vidt jeg lige husker, selvom jeg ikke har været over at spille af verden over på den anden server, så startede Kirsten vist med at spille derovre. Og Magnus har da gået i gang med dyrene. Skide godt, Magnus. Hvor blev min lille Ursus af? Ej, nu kan det være, at jeg kan se, om jeg kan finde et eller andet. Nej, jeg vil ikke tage den der. Vi mangler altså en lille JCB-gummiged. Jeg tror faktisk, at alle administratorerne over fra 24/7-serveren, de er i gang her. Ikke alle. Vi mangler Ramsin. Hovedadministratoren. Og til dem af jer, der er med her, der ser videoen, synes jeg, I gør et super godt stykke arbejde, og det skal I have tak for. Og Discorden er jo ved at være oppe på næsten 300 medlemmer. Det er mere end hvad jeg har. Den er fuld. Den er simpelthen fuld. Det er mega sejt gået, og det mener jeg. Det har jeg ikke, det plejer den ikke at være. Vi kan bruge den lille der, hvis vi ikke kan finde den andre, fordi den der, hvor er den henne? Den kører rundt derovre. Den kan vi nok ikke tage. Hvad med den der? Kan vi enter den? Det kunne vi godt. Den holder lige ved siden af en vasker. Så til alle jer, der spiller med i dag, der ikke kan huske, hvor vaskeren står henne, så står den lige der. Sådan, så fik vi det på plads.
Jeg skal om at have flyttet nogle baller. Det ligner, jeg ved ikke hvad. Og den vogn der, det er faktisk en rigtig god vogn, og det er lidt træls, man ikke kan pille det øverste af. Wow! Jeg kan godt forstå, at der er mange, der har problemer med at køre med de her små maskiner, når de kører med ret. For de drejer altså bare ret, haha, ret hurtigt. Nå, det var ikke sjov, Rose. Det er overhovedet ikke, at gider at grine af dine fjollede vildigheder. Nej, nej, Rose. Nu skal vi til at rydde op. Det gør vi lige. Ah. Så fik vi lige en gummigede om, for at se, om vi kan få den vogn, der er befriet. Kan han det? Han gør forsøget, det er rigtig godt. Den her, den kører jeg lige op på høloftet nu. Og jeg tror faktisk også på et tidspunkt, vi skal til at sælge nogle af alle de baller her. Fordi vi har mange. Rigtig mange. Både ensilage og det hele. Nu ved jeg ikke om... jeg kan nok ikke holde det hemmeligt, hvis jeg ikke stabler dem ret pænt. Så jeg er nok nødt til at stable dem lidt pænere. Ellers har jeg bare smidt. Men de ved jo nok alle sammen godt, det er mig. Det der, det må da være meget pænt. Hey, det var egentlig smart. Jeg har faktisk ikke rigtig brug for den der store spyde derovre foran. Den gør det bare helt meget sværere. Ej, Rose, den gør det bare ikke hele meget sværere. Det lyder simpelthen dumt. Den gør det hele meget sværere. Nu er du nødt til lige at sætte ordene rigtigt sammen. Så dem, der faktisk ser videoen, de også har en idé om og kan forstå, hvad det egentlig er, du prøver om. Prøv altså lige igen kun med de to små spyd. Det er nok ikke så realistisk kun at tage dem med den. Jeg prøver. Ja, sådan der. Jeg mangler en vinkelsliv, og så skal jeg det ned med den af derude. For der er et eller andet med den. Det spyd deroppe, det ødelægger faktisk lidt mere end det gavne. Sådan skal det nok være. I den virkelige verden er det sikkert rart at have så et spyd. Se, hvor langt kan jeg nu nå ind? Hvis jeg nu kan nå... Jeg kan ikke nå helt ind, men det kunne jo være, at jeg kunne skubbe. Nu kan det også være, at det kunne være rart, hvis jeg kunne se noget, faktisk. Så jeg ikke kører ind i muren. Sådan. Nu var det jo faktisk ikke andet end kun 2 måneder. Til der kommer FS19. Det blev mega godt, og jeg får utrolig mange kommentarer på, om jeg skal spille. Og jeg kan faktisk ikke huske nu, om jeg har nævnt det engang i den her video. Men jeg skal have Farming Simulator 2019, og jeg skal lave videoer, skal jeg. Det blev mega godt. Jeg kommer til at klone så meget rundt i det, for jeg aner ikke, hvad det handler om. Det finder jeg jo ud af. Og der er andre, der jeg fandt ud af, hvad det her det handler om, så man ikke også, det kommer til at gå godt nok med det andet. Det tror jeg. Så det glæder jeg mig til. Men alligevel så blev det lidt sørgeligt, at vi ikke skal spille 17'erne mere. Men jeg tror, 19'erne den er så meget bedre, at det glemmer vi hurtigt. Og så må vi jo se om overgangen på multiplayer'en, om det bliver sådan, at... Ej, Magnus, hvad er det, du stabler, halm? Det var faktisk ikke lige så godt som mig. Jeg kunne ikke skubbe det ind, nej. Kan vi sætte den der? Så, det var det job. Hvad gør vi så, hvad gør vi så? Så kan vi lige se, om vi kan finde en traktor. Eller vi kan faktisk godt trænge til at få fejt gulv heroppe på loftet, men det kan vi faktisk ikke. Den her, den skal vi også have fundet et eller andet passende skur til. Skal jeg komme og hjælpe med at stampe græs? Men det vil være dumt. Ja, det vil være dumt. Den her, den kan... Er der ikke et eller andet med, hvis vi sætter den her, så kommer der ikke rigtig noget... Så. Og ud. Sådan. Og så var der faktisk et eller andet sted, der trængte til at blive presset. Det tror jeg, der lige har gør med en... sådan en her.
tror faktisk, det er helt over, hvor er Pommern til. Selvom jeg ikke lige, hvor Pommern det ligger henne, men det siger man herovre, hvor jeg kommer fra. Der er det bare Pommern til. Nå, kan nok lige, om vi er færdige med at presse alt det der. Nej, jeg kører simpelthen over og kigger. Nej, det kan ikke passe. De to marker har de ikke presset. Vi laver nogle rundballer med vores, hvad hedder sådan en traktor her. Men det kan jeg ikke engang huske. Jeg er nødt til at holde øje med, hvor jeg kører han, mens jeg kigger. Det er en hurlig mand. Så holder Martin lige der. Så dytter vi. Bare holde der og kigge, når man kommer ud og så kan. Nå, okay. Pyt. Hvor mange baller tilbage på mark? Så Patrick, skal vi ikke bare stoppe? Den kommer ikke fri. Jeg kan nok vide, hvad de har gang i der med Patrick. Det skal jeg altså lige se, hvor kører Patrick rundt henne. Nå, de kører heroppe. Mikkel han spørger, hvad han skal lave. Det ved jeg faktisk ikke. Det gode ved, når jeg spiller multiplayer, det er, at der er så mange andre dygtige spillere, der lige nøjagtigt kan sætte alle de andre i gang. Så kan jeg koncentrere mig om at lave bil. Nu er det med at komme væk, fordi Martin han kommer og har en bagfra på fulde gardiner. Det kan nok blive en vigtig at presse med den mark her. Det gør jeg da. Jeg fortsætter da bare. Hvis den her traktor, den kan. Det går vist fint. Hvordan hulen læser man så af? Det kan jeg ikke huske. Det gør man med nummer 10. Og den lukker man også med igen, kan jeg se. Så sætter vi lige noget cruise control til. Og fjerner den der op igen. Otto, kom lige op til os. Det må jeg heller lige gøre. Så fik vi lige det problem løst. Det var egentlig en vogn, der nærmest bare hang fast ned i betonen. Og den var ikke ret nem at få fri, men det lykkedes til sidst. Det var noget værre bøvl. Så skal vi bare videre med det her. Så får vi lige blandet lidt rundball og lidt minibigger. Det er ligegyldigt. Skærbord er måske, pick-up'en er måske ikke lige stor nok til det her. Så, det er bare lidt fremad igen. Det giver godt nok nogle baller. Det er måske lidt dumt at vælge lige netop en rundballpresse til det her. Fordi det ej, marken er simpelthen for stor. Men jeg kan selvfølgelig spørge, om der lige kommer en over. Hvad nummer mark? Skal presses. Mark 11. Det er jeg i gang med. Du er ved med, indtil den er færdig. Ah, der kommer nok en lige om lidt med en ordentlig presse. Ja, den er godt nok. Åh, han kommer derovre. Det er så ikke lige mark 11, han vælger, men det er nu lige meget. Den der ball, den havner nede i å. Det kan jeg da se herfra, at den gør. Det var en ordentlig punkt, jeg lige kom ind i der. Mads Jacobsen i øjenste server. Det kunne være, at jeg lige skulle prøve at se, om der var en minibig eller presser i stedet for. Det er ikke det er ikke passende med den her, det er det altså ikke. Så gør vi lige. Så var det ikke længe. Sådan. Er det ikke den der, vi måske har presser under?
Det er det nok. Der er også mange maskiner, der går nok. Åh, der var presser her. Den der, hvor er den han? Den kører over på marken. Den der, den står hjemme. Vi kører hjem og bytter. Det gør vi. Så skal jeg dele nemme i gang nu da. Med en ordentlig presser. Jeg skal lige have unfold. Jeg er spændt på, om jeg bad faktisk lige en om at tage rundvalgpresseren og fortsætte, men det er ikke sikkert, at det lige var. Og nu har vi lige en snak om, om man skriver med store eller små bogstaver, men Mads Jacobsens keyboard, det han siger det, det går ikke så godt. Når han trykker på kapslen. Men det lyder lidt som om man råber og skriger, når man skriver med store bogstaver. Og så skrev han, at han var jo nødt til at råbe, når vi skulle høre ham over hele natten. Der havde vi lige H. formand. Han var vist nødt til at holde for i dag. Det er helt okay. Så må vi se, hvad kommer han. Og jeg skal lige have den her foran her. Når jeg alligevel er i gang. H. formand left the server. Vi ses. H. formand. Jeg tror lige vi drejer lidt skarp her, så tager den her opad. Den her presser her, den har faktisk været brug en gang. Det er den stort set ikke mere. Nå, der var ingen der gad at tage den der lille hurlemand. Så var der ingen grund til at jeg gik hjem faktisk. Det kunne jeg godt have sparet mig så. Lige se om det her, det ser godt ud. Okay, så kunne vi da lige tage et flot, flot billede. Sådan. De her presser, de er pick-up'en må egentlig gerne have været noget større. Okay, den kan jo ikke gave over det. Nå, pyt. Det kan blive hardt ned, og så kan det blive sået oveni. Sådan er man det. Og den her video her, som I jo nok har opdaget, så kommer den også ud lidt sent. Og det er simpelthen fordi, at jeg ikke kan redigere samtidig med, at der er så mange, der spiller. Så lagger det rigtig meget, og det er mega træls for dem, der er inde og spille. Og så gider de ikke, og så stopper de, og så er serveren tom, og det kan vi jo ikke have. Det er jo ikke for min skyld, vi spiller. Det er jo for dem, der spiller sig skyld. Og så selvfølgelig for alle jer, der selv kigger, men om den kommer fredag eftermiddag kl. 2, eller om den kommer fredag aften, det tror jeg ikke, det betyder så meget. Man har jo hele weekenden til at sætte og kigge. Så lige hurtigt, så kan jeg lige tage den lille en her. Sådan der. Og Magnus, han presser rundballer. Det er rigtig godt gået. Sådan skal det være. Nå, han står måske bare og kigger. Og Kirsten skriver ses. Mads Jacobsen skriver ses. Mads Jacobsen left the server. Rose, hvordan giver man køerne græs? Det tror jeg, at Magnus han svarer på. Hvis det ikke var ham, der spurgte. Det tror jeg ikke, det var. Det var det. Man lader sig derinde på gulvet. Lader sig det af på gulvet. Det gør man nok ikke, så havde han nok fundet ud af det. Ej, man må kunne give dem almindelig græs. Det finder de ud af. Det er i hvert fald at presse alt det her. Det er i hvert fald det mest af det. Lige tilbage her. Og de 2-3 gange mere. Der holder en derovre, der egentlig har kørt og presset. Det gør han ikke mere. Han skulle nok gøre afsted. Så havde jeg da en lille smule Benjamin.dk, han skal også til at lukke. Så havde jeg da lidt håbet på, at man
Nå, det er Mikkel. At man måske lige vil sætte sin traktor på plads, og sin vogn og sin maskine, og hvad man ellers har kørt på, sådan at dem, der skal spille bagefter, de har en rigtig god chance for at finde det, de skal vinde. Og nu er vi ikke så mange mere. Men så kommer der nok bare nogle nye, må jeg håbe, eftersom at der var en, der mente, vi skulle udvide serveren til 16 spillere. Så han må jo kende nogen, der godt kunne tænke sig at komme ind og hjælpe. Men jeg tror bare, hvis vi kører den op på 16 spillere, og Kirsten siger tak for i aften. Så må vi hellere være flinke og skrive selv. Fordi der står maskiner over alt på det map. Nu står der jo en traktor derovre, der var en eller anden, der ikke lige... Ej, det kan godt være, at han ikke nåede at læse, hvad jeg spørger. Men jeg havde håbet på, at den lige var blevet taget. Men så henter jeg den bagefter. Og Kirsten has left the server. Kirsten has left the building. Nej, nej, Rosen. Det fiser og pjatter ballade, det er der jo overhovedet ikke nogen af de gode spillere, der er her i dag, der overhovedet gider at høre. Hold 77, han siger tak for jer. Selv tak. Det skriver vi lige. Nu kan jeg jo godt vise, at jeg fik over for alle dem, der har været med i spillet, og vi har haft en fuld server. Det er mega godt. Mange baller her, det skal bare sælges. Og hold 77 has left the server. Og Mikkel, han må da skal nok lige, om han er kørt tør derovre, eller han bare lige er rundt med en fedt sprøjt, og så lige får smurt alle lejer, eller hvad det er, han lige holder derovre. Nå, det ved jeg ikke. Nej, nu mangler jeg også en hel masse. Nå, det er multiplayer. Det er ikke særlig realistisk. I hvert fald ikke, når jeg er med. Det er faktisk ikke ret nemt, det her. Og så kan man faktisk også godt gå hen og blive en lille smule svind. Det må jeg hellere være med. Og så sidder jeg bare her, og folk de tror, jeg er halvfuld. Det er jeg overhovedet ikke. Jeg drikker ikke hverken øl eller spiritus. Jeg drikker kaffe. Det er det stærkeste, jeg overhovedet drikker. Og hvis det er Nescafé, så skal der kun én teskefuld i stor brug, så bliver det for stærk. Så kan jeg ikke sove. Så er jeg på toilet hele natten. Nej, det gør jeg ikke. Så gammel er jeg alligevel. Så rundt her. Ja, jeg presser altså ikke Mikkels mark derovre. Det gør jeg simpelthen bare ikke. Jeg kan lige, om vi har follow me med i det her. Fordi så skal jeg lige have den traktor der med hjem. Der er også rigtig mange, der spørger, hvordan man bruger follow me. Og hvordan man får traktor til at følge efter hinanden. Og der har jeg faktisk lige en rigtig god serviceoplysning. Hvis man går ned på... Ej, man kan se ned igennem her, der er noget fra rundt. Det er da mega godt lavet. Hvis man finder... Nu er Mikkel i gang med rundvalder. Hvis man finder... En playlist inde under min kanal, der hedder Tips og Tricks. Det valgte jeg at kalde den engang. Jeg var grøn i det, jeg vidste ikke, hvad det skulle hedde. Jeg kaldte den Tips og Tricks, og jeg har sikkert også lavet tricks forkert. Det er lige meget. Der er der faktisk en video om, hvordan... Man bruger follow me, fordi moddet hedder follow me. Moddet kan flere ting end det jeg viser. Fordi det skulle helst ikke gerne være sådan, at jeg forvirrer mig selv. Ej, det eneste jeg egentlig mangler, det er når man har den til at køre bagved, så kan man faktisk ved at trykke på shift, og så WASD, så kan man inden for den foran kører traktor bestemme, om hvor langt den skal køre til siden eller bag, eller hvad det skal. Gå ind og se videoen i playlisten Tips og Tricks. Tricks. Nej, tricks. Rosen. Ikke alt det der amerikanske tricks og Nå. Og så kan man faktisk lige lære alt det grundlæggende derinde. For det er et rigtig godt mod. Specielt hvis man sidder og spiller selv. Eller laver videoer.
Skal halmen sælges? Jeps. Spørger Hasse. Vi har alt for meget halm. Det er værst at spørge Mikkel, om han vil bytte. Martin, han skriver penge i kasse. Det er fuldstændig rigtigt. Jeg skriver lige til Mikkel. Skal vi bytte? Det er ikke sikkert, at han gider at køre fra Sprunga, eller så kan han nemlig lige tage en traktor der med hjem. Fint, der var han bare med på med det samme. Så kan jeg lige se, om jeg kan hoppe ud her, mens vi kører. Bum, hop, ind i den næste. Hvordan gør man det? Det gør man så. Han ved faktisk overhovedet ikke, det er fordi jeg ikke gider. Og der var et eller andet med sukkerrør. Det har vi da ikke noget af. Det er det for koldt til. Så skal jeg hjem med den her. Og så tror jeg, jeg begynder så småt at rydde op. Det er jeg faktisk truet med hele videoen, men jeg finder lige en opgave, og så finder jeg lige en opgave. Så finder jeg lige på noget mere at lave. Der kommer ingen der, så... Folk de flytter sig simpelthen op bare, når der kommer sådan en bil på en hurlig mand. Fræsende med frontliftarme og det hele, det er bare top dollar at have sådan en. Nej, det er det så ikke lige på den map her med alle de store maskiner. Man kan have nærmest lige rykket traktor rundt, fordi den lige hænger fast på kantsten. Så er det bare en hause. Vi er ved at være her igen. Så skal vi lige have fundet et godt sted at sætte den. Den tror jeg bare, vi sætter herhen lige frem og så ind til højre. Fordi der stod jo faktisk lige nogle presser i forvejen. Så må ikke, at det godt kunne blive et sted for presser. Det ved jeg ikke. Det er jo egentlig også ligegyldigt, hvor de står. Nu sætter jeg den i hvert fald herinde. Hvis jeg kan få den herinde uden at ødelægge både mur og dæk og det hele. Det kunne jeg ikke. Flot. Jeg håber ikke, de laver i 19'eren, at hver gang man kører ind imod et eller andet, så får man en kæmpe regning på reparation. Blod jeg da hurtigt en fattig mand. Kan jeg godt regne ud. Og i det kæmpe skærbord her, hvor hulen skal vi sætte den her. Vi har jo ikke så store skure. Nå, vi kan da sætte den her ind. Jeg kan da prøve at sætte den her ind. Se, det gik allerede galt fra starten af. Så kan han ikke dreje skarper. Så går det galt. Det er også noget af en lang trækstang, der sidder på. Et af dem må vist være fint. Sådan. Af med den. Så har vi en plov her. Patrick, han blev desværre nødt til at slutte. Jeg ved ikke, om jeg overhovedet kan flytte den plov med den med en lille traktor, man kan prøve. Det kan godt. Det kunne jo være, at det var lavet sådan, at... Den ene gang, er det ikke noget, kan det ikke pakke sammen med det her? Det kan det så åbenbart ikke. Det troede jeg, den kunne. Patrick, han skal ud, vi ses, så det gør vi lige, Patrick. Sådan. Det var da lidt af det. Nu må vi se, hvad der mere står rundt omkring, der lige trænger til at få en røffel rundt. Står der mere flere? Der står godt nok en vogn der. Men den hører egentlig lidt til der i en slagetid. Hvad har vi heromme? Det er også
Der kan jeg lige noget imellem. Åh, der bliver ryddet lidt væk, hist og pist. Det er simpelthen dejligt at se. Nu skal bare lige have fundet et sted til den. Den stod herhen. Der. Sådan. Så kan jeg ikke komme ud. Jeg er nødt til at køre lidt længere herovre. Sluk og hop ud. Så tror jeg faktisk, at vi ramte cirka en time. Det ved jeg faktisk ikke. Nogle gange så glemmer jeg at slukke uret, og andre gange så gør jeg ikke. Så jeg har ingen idé om, hvor lang den her video har været, men den står faktisk lige nøjagtigt på en time. Og det tror jeg, vi stopper med for i dag. Og så må vi se næste gang, om vi lige får udvidet sendetiden om torsdagen. Og med det, at der er fuld gang i serveren stadigvæk, vil jeg selvfølgelig sige tusind tak, fordi I så med. Tusind tak for i dag. Vi ses i næste episode. Hej så længe.